Slap af, nogle bryster, hun har af. Se, det, altså, det var dig, der skrev det i chatten. Det var ikke mig. Har de der Marcelis-bollen ikke lavet noget i år? Prøv lige at vente. Marcelis. De må næsten have lavet noget i år. Sidste morgensamling. En time lang. Hvad? Toxic. Tag den her. B.I.G. Fuck with me. De nomineret til årets gang er... Og der er også der er voiceover det hele på. Det er bare sådan, skal være. Okay, ain't nobody fucking with my click. Click, click, click. Er det på Bornholm, det her, eller hvad? Det er min gamle folker. Spændende. Click, ain't nobody fresher than my motherfucking click. Click. Det kommer som et chok, det kan møde dig. Så guys, det I ser på skærmen er to pragteksemplarer på et par Sims. Hvis du nu havde valgt at være et par ægte drengerøv og antisims, så havde de valgt at bytte om på pladsen med begge piger, fordi så kunne de to holde hinanden i hånden, samtidig med at de holdt deres kærester i hånden. Man må aldrig slippe sin bros. Husk det der, børn lille. Hold da mærke til, at der som er blond. Det er jo solskinsøen. Fodbolddrengene, der er det fra 4. klasse, de kan satme godt lide patter, man er så færdig. Og vinderen er... Ain't nobody fucking with my click, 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 ain't nobody... Upcoming junkies, og så står det... Man skal nok have kameraet heroppe og sådan noget. Upcoming junkies, så står det, de går i 7. klasse. Nice. De fresher than my motherfucking click, click. De nominerede til årets hovedpine er... Man tror sig is better than me. Tell my man shut up. Mention my name in your tweets. I Ruby shut up. Skal vi reporte det der til hans mor? Altså, dengang jeg gik i 4. klasse, der er den sat mig ikke gået den der, hvis jeg stod række fuck på YouTube. Jeg sad og spillede zombies der i 4. klasse på YouTube. Better than me? Oh! Nice. Hvad var det ude for en pris, de var nomineret til? Årets hovedpine, ah. Hvad så, lillebrors? Popo! Fuck hele industrien. Jeg vil bare have en mansion. Vil jeg også få musikken, min bror? Jeg prøver, men jeg kan ikke passe. Åh, nej, årets kubber. Vinderen er? Hold up. Manchester is better than me. Tell my man, shut up. Mention my name in your tweets. I rule by shut up. Nice. Better than me? De nomineret til årets kugger er... Så guys, er klar til 0% win rate. I won. Det der, det holder sig ikke, boys. Det går ikke. Ej, men Dex, du skal tænke på, det her, det er jo fra 2020 nomineringer, så det betyder, at hun går i 9. klasse efter sommerferien. Det er lige meget! Hvorfor den startede bare, da jeg slog i bordet? Hvorfor så mange 8. klasser? Men kun på Instagram. Det var ham, der var med i kæresteparret, var det ikke? I mean, jeg kan godt lige smash en homie. Men ham der, han er en simp jo. Guys, det er de altså. Okay, jeg har simpelthen fået, guys. Nu har jeg fået en... Jeg har fået simpelthen en direkte henvendelse her. På mail. Fra de her gutter her, der har lavet den her. Til skoledag, 3DX. 6 liter sport. God dag. Er det ikke bare GHG om igen? Altså, GHG, de var jo først til at lave en der mashup med forskellige sange. Og så sådan, producerede det sådan nice. 3DX. Hjernefart. Det var fint. Der er Mulstrup. Der er 500 kroner. Midtfyns Gymnasium. Altså, man kan bare ikke lave en musikvideo, der er sej så. Sang de lige PGA?
Men hvem der skrev den her tekst her, skal søges, han fucking lammer. Har du det ligesom mig? Jeg kan aldrig lave en fejl. Jeg er en ven, og lad mig vise vej. Har det flex, for vi er 3X. Råb en fuld fart. Hvorfor fanden varierer mikrofonkvaliteten så meget? Har det flex, jeg er en ven, og lad mig. Det der lyder bare som om, han er indtalt over Messenger. For vi er 3X. Råb en fuld fart. Du er nød og fart. Før vi ovenpå, bare et tal, men det går ned, men det går. Før jeg bor vores fred, brugt I kan spille, festen går ned, ja den går. I tager Beatles dag, fik et snit på minus 3. Ulalala. Vi går aldrig tilbage, derfor var vi et års dag. Ulalala. For vi har det sådan. Kuha, ha, kuha. Haha, fuck ku. Ku, og vi vandt igen i dag. Ku, ha, ha, ku, ha, fuck ku. Jebber, kæft man, fuld smøf. Det tror jeg tog en dags, men jeg... Hvorfor er fucking lydkvaliteten så ring, man? Man kan købe en fucking blue snowball for 300 kroner. Altså, hvad fuck er det for noget lyd, det her? Jeg tog det en dag. Da jeg fandt på Island, hul i hovedet i game. Min jacuzzi, og jeg boller nikker i den. Damer dine øjne, når de sidder i den. Tro mig, tog ind og på taget og i børnehaven. Når det er overdægt, når klamyt i hjertegaven. Vi får MFGA. Nå, vi skulle se det her, eller hvad? Pizza kætter. Swings. Jeg troede lige kun, at det var kernemælk, der stod der. Jeg vil godt nok sige, at han er ham der, han var alfa omega, hvis det var kernemælk og hotdog ketchup. Men jeg kan se, det er apple juice, eller så er der apple juice, så det er kæmpe beta. Actually real. Han der deep brain på det hele. Hej Pia. Luka? Nej, mit kamera det virker sgu ikke lige i dag. Have you tried in turning on the microphone? Nej, den virker heller ikke. Det gør den ikke. Tog min eneste her. Pia, det er altid virkelig dårligt. Jeg skal jo kravle. Lukas. Det er der ikke, Tommy. Nine B, sig mig, er det en folkeskole, det her? Men altså, selvfølgelig, det er også Rungsted, så jeg tror, de har råd til sådan en video her. Alle vil have tissekone. Pimp ny mikrofon. Om et øjeblik, da han kommer tog til Hildbjerg, så bliver det Hildbjerg. Altså, hvad er det, vi ser? Jeg ved ikke, hvad det er. Slap af, nogle brystoven har jeg et. Se, det var dig, der skrev det i chatten. Det var ikke mig.
en meget lille klasse, er det ikke det? Altså, jeg har haft en forælder, der kan finde ud af at lave produktion, eller hvad der fanden... Det er bare drengene, der skal ned og snøfle og først ned i Netto, mand. Jeg skal have 20 for 30. 30 for 30. Hvad så? Guys, taget betragtning af det i 9. klasse, så tror jeg også bare, alle lummer og kommentarer, det skal bare holde til jer selv, for god ordens skyld. Hold up. Den station kender jeg sgu da. Det er sgu da der, jeg blev hentet af min far. Hun bor også i Rungsted, så jeg kender den station der. Jeg har stået mange gange. You know. Men det er bare... Den er en dag 4K. Det slutter lidt bræt, synes jeg. Gale Melone, kan det virkelig være under 18? Alt FBI. Det er bare heller ikke nemt at være over 18 efterhånden. Altså, de der gener der, de... Noget med noget på.